det er en kæmpe fornøjelse at komme ind og se hønsen, de bevæger sig frit omkring. På gulv og på slat og på pinder. Ved at bygge et anlæg på den led op i en stald, giver vi mulighederne for dyrene til at finde sig det ret i den niveau, de er i, i selve systemet. Vi er på besøg ved de 25.400 høns hos familien Rauf Hansen i Stoholm mellem Skive og Viborg. Vi søger væk lige nu. De æglæggende høns bor i landets nyeste hønsehus, der er investeret næsten 7 millioner kroner i den nye stald. Gårdens kornsiloer har hidtil også leveret foder til produktion af slagtesvin. Men mange års produktion af både bur- og skrabeæg på en anden gård har overbevist familien om at vælge grisene fra og i stedet satse hele hjertet på hønsene. Jamen, vi arbejder med fjerkræ, og det har vi gjort siden 1981, hvor vi startede med at forpakke min fars ejendom, hvor der var burhøns på. Og så lavede vi selv vores egen opdræt dengang. Og dengang vi så købte den ejendom her i 1983, der var der malkekøer på den. Og den valgte vi udfase, og så lavede vi de staldbygninger om til opdrætsproduktion til konsumæg. Beslutningen om at investere i en ny stald hænger også sammen med EU-krav, der fra 2012 forbyder den traditionelle burhøneproduktion. En række af landets ca. 200 ægproducenter har i stedet indrettet sig med såkaldt berigede bure, men moderne etageanlæg til produktion af skrabeæg vinder også frem. De er mere opmærksomme nu lige. En opfordring fra ægpakkeriet Hedegaard fik Hans Rauf Hansen til at omlægge helt til skrabeæg, selvom de i dag kun udgør knap 7% af forbruget på hjemmemarkedet. Altså Hedegaard, de kom for 3 år siden og spurgte, om vi var interesseret i at lave et nyt skrabeægsproduktion. Fordi de tænkte frem af, at de skulle ud med alle deres bure i 2011. Og så ville de gerne være på forkant med det og få nogle hønsproduktioner i gang i det nye system. Og så har vi været ude og se flere forskellige muligheder i udlandet, Tyskland, Holland. Og der har vi simpelthen valgt det her, fordi det er det, der tiltaler os mest. I Holland faldt familien Rauf Hansen for et nyt staldsystem, der giver skrabehønsene mulighed for at bevæge sig frit mellem flere etager. Indretningen er udviklet af det hollandske selskab Ventomatic, og firmaets repræsentant i Nordeuropa, Harry Loimes, har været rådgiver på det nye hønsehus. Vi har solgt på det nuværende tidspunkt 4 den slags anlæg. Det her det er den nummer 3, der er installeret, med den første i sammenhæng med et helt nyt byggeri. Hønsene er alle i det samme hus, der dog er inddelt i 5 sektioner med hver 5.000 høns. Det ser da rigtig godt ud, Hans. Er det ikke det? Jo, det er godt. Der føres automatisk foder ind til hønsene gennem hele stallen, mens bånd fører æg ud i den ene ende og hønsemøg ud i den anden. Men det er, hvor æggene er også pænt og rent og er, som de skal være. De er rigtig meget rent. Ja, det er rigtig fint, ikke? Det ser også rigtig fint ud. Etagesystemet er opbygget med hylder, hvor hønsene har mulighed for at følge deres naturlige instinkter. I løbet af døgnet vil hønen gerne både skrabe, støvbade, spise, lægge æg et roligt sted og sove højt til værs. Vi har først og frem har vi gulvarealet, som hønene har til rådighed som skrabeareal fra da de står op om morgenen indtil de går i seng om aftenen. For efter det så har vi selve anlægget bygget op her, hvor vi selvfølgelig skal give dem noget mad. Så har vi her for eksempel fodringsanlæg, der er en kæde i, som sørger for, at fodret bliver transporteret rundt i hele huset. Vi har det samme også op over. Så hønene kan selv vælge, om de vil spise deroppe eller her nede i bunden. Så har vi vandforsyning, der er så den her. Og så har vi også en streng nede under, hvor de kan gå hen og drikke vand. Og som vi kan se her, så ser det ud sådan, at hønene sætter sig ind og synes, at det er behageligt at lægge en æg. Og når æggene er så lagt, så er der den. Så kan vi se det, så er der nogle behagelige gummimotter, hvor dyrene sidder på, og så lægger de deres æg. Og når æggene er lagt, så ruller den ned,
til ægbåndene. For at holde, fordi vi er i gang at producere fødevarer. Disse æg er dem, som I forbruger på bordet. Så derfor er hygiejnen også meget vigtigt. Vi lukker så om aftenen, lukker vi selve ridderne, sådan at hønene kommer ud. Og ved at vi lukker ridderne, så hæver vi ridderbundene lodret op. Derved at vi også, at det, hvad der ligger på snavs, fjer og andre små dele, falder ned ud af ridderne, sådan at ridderne er åbne igen og næste morgen, så er den pæn og ren igen og klar til en ny produktion. Altså sådan hønser, de er jo, de udvikler nogle flere og nogle anderledes muskler, end når de ser i buranlæg. De bevæger sig meget mere, de er meget mere muskulatur. Og det er så også derfor, de tager lidt mere i forforbrug. Hvor meget skal man regne, når sådan en høn den spiser? De spiser nok 2,25 kilo foder per kilo æg. Kontra buer, der de er nede på 2 kilo. Så det er lavere foderforbrug i buer. Vi har vidst allerede i rigtig mange år, at den traditionelle bur skulle forbydes. Der vidste vi. Og det har så stimuleret en udvikling i systemerne, hvor vi kan kontrollere den frihed af de høner i større grupper. Og ved at vi kan det nu, ved at skabe de betingelser. Så det er faktisk det, der har stimuleret den udvikling. Fordi vi vidste udmærket godt, at når man vil ikke kan holde dyr mere i de traditionelle bure, vi spiser ikke færre æg på grund af det. Her er det sådan, at der går i det hus her 25.000 høns, der lægger en æg hver dag, eller næsten hver dag. Og vi skal bare stimulere dem til at træffe den beslutning, at de vil lægge den æg der. Så i stedet for at vi siger, at nu skruer vi nogle stumper sammen, så har vi helt bevidst udviklet det, at vi matcher den adfærd, dyrene har, sådan at vi kan kontrollere den frihed. Ved at tilbyde de dyre flere etage op i højden, så kan vi tilbyde de dyre de naturlige adfærd, at de kan gå op i træerne om natten, som vi plejer at gøre det. Så i den sammenhæng kigger vi meget til dyrenes adfærd, og ved at dyrene har den mere naturlige adfærd, kan vi også sige, jamen okay, så er sandsynligheden for, at produktionen bliver bedre, eller dyrene har det bedre, den er til stedværende. Og det kommer faktisk også til udtryk, for eksempel, når man kigger på det antal dyr, der i sidste ende dø, mens de er i sådan en stald her. Vi ser en dødelighed, der væsentligt lever i forhold til de traditionelle skrabeægstaldene. Bedre dyrevelfærd med flyvende høns er ikke den eneste fordel ved de moderne etageanlæg. Den skarpe lugt fra stadig mere hønsemøg i bunden af stallen er også minimeret. Gødningsbåndene fører nu møg ud flere gange om ugen, og udledningen af ammoniak er derfor reduceret til en fjerdedel i forhold til en traditionel stald. Faktisk den største forskel i forhold til den traditionelle skrabeægstaldene er, at vi fjerner gødning hver dag, eller hver anden dag, hver tredje dag. Hvor i de traditionelle staldene kunne man kun gøre det, når staldene var tom, når hønsene blev sat ud og huset blev gjort rent. Og hvor tit var det? Det var en gang om året. Så her er det bare en gang om dagen, faktisk. Og hvad er det for nogle fordele, det giver? Så langt vi har gødning i huset, er der udslip ammoniak. Ja, og den fjerner vi ved at tage køling ud af selve hønshuset. Så den ammoniakemission af den slags anlæg er lavere i forhold til de traditionelle staldene. Det, der sker her, det er jo, at nu kører gødningsbånden ud til gyldesnegnen, som transporterer det ud i fortanken. Og gødningen, den bliver opsamlet på slattet ved, at hønsen de ser på sæbepinden om natten og ser gøer på slattet, og så bliver det trådt igennem. Slat. Det her areal, det kalder man slat. Og så ned på gødningsbåndet. Og så bliver det transporteret ud. Det gør vi en gang om dagen. Og det er med til at give den gode staldluft. Gødningen, den kommer ud dagligt. I de nuværende miljøkrav, der blev lagt frem i forhold til det danske landbrug, er det fokus meget på
udslip af kvælstoffen, udslip af ammoniak. Og ved at introduktion af den slags anlæg, kan vi udnytte de nuværende produktioner på den måde, at vi kan faktisk udvide produktionen, uden at vi udslipper mere ammoniak. Eller ved det samme antal dyr reducere ammoniakken. Og det er selvfølgelig, hvad vores myndighed er meget ops på, at vi gør det. For ægproducenten har det været let at vende sig til den nye indretning af hønsehuset. Altså første gang, vi lige skulle have dem ind, der var det jo lidt spændende, hvordan gør de nu lige, og bare, altså, det er noget nyt, men altså, det går helt over alle forventninger. Hvad er fordelene ved det her anlæg i forhold til de produktioner, I har haft hidtil? Jamen, det er jo, at hønsen, de bevæger sig frit rundt, og man kan sige, at de har det godt, og produktiviteten, den er stort set den samme som i buer. De har en lidt større foderforbrug, men produktiviteten, den er den samme. Hvordan har det ændret jeres arbejdsdag at få hønsene i det her system? Jamen, vi har sådan helt... Altså, vi stod op klokken 7, så går vi igennem husen, så pakker vi hen, og så kommer vi jo igen til aften og kigger til dem. Så der er ikke kommet nogen nye arbejdsprocesser ind med at skille nogen i seng, eller samle flere æg op? Eller nej, noget? Nej. Altså, det skulle vi den første dag, der var vi ude og hjælpe dem i seng, så de alle sammen de kom fra gulvarealet om natten. Men det var faktisk kun i en dag, det skulle gøre, så er de selv på det. Hønsene har også hurtigt fundet sig til rette i det nye anlæg. Den typiske dag for at en høne i sådan en stald her, den ser ud på den måde, at de sover op i systemet. Det er den naturlige adfærd, at dyrene gerne vil sove op i træerne, så de sidder alt sammen op deroppe. Om morgenen, når lyset så tagende, så begynder de at komme ned. De har mulighed for at spise, de har mulighed for at drikke. Selvfølgelig kommer de også forbi vandingsanlæg og fodringsanlæg på vejen ned. Så er der nogle høne, der kommer ned på gulvet og begynder at tage allerede en ståbad om morgenen. Men det meste sker faktisk stadigvæk op i selve anlægget. De vågner om morgenen, de spiser, de drikker. Så når de har spist og drukket, så er de op i nærheden af redderne. Så går de ind og lægger deres æg. Og som nu kan vi se, det er omkring 12-tiden, hvor æglægningen er færdigt. Så begynder hønene at komme ned. Selvfølgelig står de og spiser, fordi de har fået lige så langt lyset er tændt, har de adgang til fodet. Men de også begynder nu at tage støvbæderne. Det kan du se under anlægget, hvordan de ligger der og bare hygger sig. Og det her, den alfærd, den fortsætter indtil en kvarter, inden lyset slukker. Og så begynder de stille og roligt at gå opad igen og finde sig til ret der på de steder, hvor de skal sove om natten. Og så bliver lyset slukket. Du kan jo se på hønene, de spiser de rigtige mængde foder lige nu. Så jeg tror, der tager ikke så lang tid, så er de, hvor de skal være. De er faktisk gået utrolig stærkt med at få ægvægten op. Ja. Ja. De første par dage, der ville de sætte hernede også, men efter en uge, så er de trukket helt op. Ja. Det er perfekt. Så det er, men det betyder alligevel, at de også skal lære at bevæge sig i sådan et system, at de skal leve i sådan et system. En produktionshøne lægger et æg næsten hver dag. Op mod 25.000 æg føres ud med båndet fra redekasserne. Der var en. Men landmanden må dog dagligt igennem stallen for at samle et halvt hundrede æg op fra gulvet. Disse høns, de er ikke specielt avlet til dem. Det er den samme høne, som der har altid været. Som os søskende, dem her, kan godt finde sig til ret i burene. Hvad der er sket dog over årene, det er selvfølgelig også, at avlsfirmaerne, som laver de høner her, har arbejdet med, at de kan bedre finde sig til ret. Nogle egenskaber er kommet tilbage igen, sådan at de er begyndt at lede efter en redder. De er meget mere reddersøgende nu, end de har været for eksempel for 15 år siden, hvor der var slet ikke portaler, at sådan nogle systemer kunne være der. Så på den måde er der selvfølgelig arbejde med dem, at få dem til at fungere bedre. Men det er ikke specielt avlet til at være ind her. Undersøgelser har vist, at hønsene er vanedyr,
der helst opholder sig det samme sted i stallen. Selvom de alle kan bevæge sig frit i en femtedel af stallen, er den enkelte høne som regel inde for de samme 10 kvadratmeter og lægger æg nogenlunde det samme sted hver gang. I modsætning til burhønsene har skrabehønen dog mulighed for at flygte, hvis den føler sig truet af en anden høne, eller når landmanden går gennem stallen. Ved at de kan slippe væk, vil føle de sig mere sikre. Livet for dem er generelt hårdt. Vi må forestille os så sådan, de er topatleter, fordi de skal lægge en æg hver dag. Så de skal yde hver dag. Det er hårdt for dem. Men ved at de i en sund stald som den her med flere etager, kan slippe væk fra hinanden, så det giver mere ro. Men også når vi som mennesker går igennem en stald som denne her, at hønene kan komme væk. De ved, at de kan på flere led i stallen komme væk fra os og væk fra hinanden. Og dermed har de et liv, der er behageligere. Hønsene lægger æg om morgenen og om formiddagen. Arbejdet med æggene klares i et par omgange ved at sætte båndene under redekasserne i gang. Så føres æggene automatisk ud i pakkeriet. Det, der er vigtigt i hele processen fra da æggene bliver lagt indtil den står i æggebakkerne, det er, at der er nogle bestemte risiko for, at de bliver skadet. En æg er selvfølgelig kun kalk, vi ved alt sammen, de kan knækkes meget nemt. Så det er meget vigtigt, at de overgangene, hvor æggene skal igennem, er meget bløde. Det ser selvfølgelig ret voldsomt ud, når de kommer ud her, men det her det er sådan nogle nylon-plastik medbringere, så det er ikke en hård overgang, de æg kommer ud fra. Og så oven i købet med de små hårer her, sådan at det æg faktisk bliver lagt ganske stille og roligt på den bånd her. Og så er der faktisk hele vejen op, indtil de står i selve æggebakkerne. Vi tager de store æg herfra, så når vi signerer maskinen, og så kigger vi på kvaliteten. Og er der noget fjer, der kommer med, så må vi have det væk, så det bliver pæn æg, der kommer i bakken. Vi laver ca. 24.300 styk om dagen, og dem kommer de hen der to gange i ugen. Tirsdag og fredag. Lastbilen kører æggene til Hedegaards pakkeri i Hadsund. Her bliver æggene kontrolleret og mærket med producentens kodenummer, før de i mindre ægbakker sendes videre til forbrugerne. Om nogle måneder kan lastbilen hente dobbelt så mange æg på Østergaard. Vi planlægger at lave et hus ved siden af, så vi får 2 gange 25.000 her. Og hvor mange æg bliver det til dagligt? Det bliver til 48.000. Den danske produktion af konsumæg har i mange år været tilpasset forbruget på hjemmemarkedet, hvor hver dansker i gennemsnit spiser 138 æg. Stallene på Østergaard er dog indrettet efter ekstra tyske kvalitetskrav til blandt andet dyrevelfærd. Det betyder, at en overskudsproduktion kan eksporteres til det store tyske marked. Hans Rauf Hansen er derfor ikke i tvivl om, at hønsehuset er fremtidssikret. Vi føler egentlig, at vi lever rigtig godt op til, hvad forbrugerne de gerne vil have og efterspørge. Og det er så også en del af forklaringen på, at I indretter det, som I gør? Ja, det er jo også tro på, at det er det, forbrugerne de vil have i fremtiden.